og velkommen til årets første kampagnevideo, der vedrører kampagneskiftet den 16. januar. Denne kampagne kommer til at indeholde vores velkendte coin-offer, Tasty Chicken Cheese. Derudover kommer Frappé Oreo tilbage på menuen, og så skal vi også sige velkommen til en milkshake med banan. Vores kok, René Mammen, kommer også til at lancere hans anden burger, nemlig Homestyle Citrus Urte Mayo. Og så skal vi igen have salat med kylling, spidskål og edamame på menuen. I dag vil vores fokus være Frappé Oreo, hvor vi gennemgår opmærksomhedspunkter, Tasty Chicken Cheese, hvor vi gennemgår og viser billedet, og Homestyle Citrus Urte Mayo, hvor vi også viser, hvordan denne skal laves. Vi lancerer igen den altid populære Frappé Oreo. Oreo er et stærkt og velkendt brand, som sikrer genkendelighed hos vores gæster. Denne gang vil vi gerne gennemgå 2 opmærksomhedspunkter mere i forbindelse med produktionen af Frappé Oreo. Et, som I ved, er vi gået over til nye BC-kopper, der ikke længere er gennemsigtige. Derfor kan man ikke se forskel på Frappé Oreo og Mokka Frappéen, i og med at begge har et chokolade-M på toppen. Derfor skal I fra denne kampagnestart sætte et gult sticker på Frappé Mokka. Det skyldes, at vi sælger væsentligt færre Mokka Frappéer end Oreos. Opmærksomhedspunkt nummer 2 er, at vi har ændret mængden, der skal i de 2 Oreo-varianter. Da vi er gået fra en 0,3 variant til en 0,25 variant, er det besluttet, at der i den lille kun skal 1 skefuld Oreo i, mens der i den store skal 2 skefuld Oreo i. Hvis en gæst bestiller ekstra Oreo i sin frappé, vil det uanset størrelsen være 1 skefuld ekstra, der skal i. Vi lancerer igen vores kendte Tasty Chicken Cheese, som er en del af vores coin-offers. Burgeren kan både købes som løssalg eller som menu, hvor menuen vil indeholde 2 burgere. Da vi nu både kommer til at have en oksekødsvariant og en kyllingevariant af vores Tasty Cheese, er det vigtigt, at I sørger for at få pakket i korrekte wraps. Vores Tasty Cheese skal pakkes som altid i den grønne wrap, og vores Tasty Chicken Cheese skal altså pakkes i multi-wrappen mellem de 4 M'er. Vores gourmetkok René Mammen er nu klar med sin anden burger på menuen. René er den 5. kok i kokkesamarbejdet og driver til dagligt restaurant Substans i Aarhus, hvor han kreerer Michelin-stjernet mad til sine gæster. Denne gang er han på menuen med en lækker kyllingeversion, der leder tankerne hen på sol og sommer, og altså kan give et lille skud energi i en ellers mørk årstid. Homestyle Citrus Urte Mayo består af briochebolle, den saftige pico patty, batavia-salat og 2 skiver tomat. Derudover indeholder den en urte mayo, lavet på hvid miso og løvstikke, samt en frisk og syrlig relish på pickles og løg. Det var alt for denne gang. Vi håber, I har lært noget om kampagnen og føler jer trygge i produkterne. Tak og på gensyn.